Vi har på fornemmelsen, at Chris Anker Sørensen ikke kan finde sine sko. Han er i hvert fald den sidste til at komme ud af turbussen, så vi venter på ham her. Chris, var du også altid den sidste, der kom ud af omklædningsrummet i folkeskolen? Nej, det var jeg ikke, men jeg tror, mange af de andre franskmændene på holdet, de har jo en masse familie og venner, der sidder i villagen, og så skal ned og besøge dem. Der er jo stadigvæk en halv time til start, så det er jo ikke lige frem, fordi at jeg stresser. Okay. Chris, jeg har jo dig på mit managerhold. Ja. Hvornår vinder du en etape? Ja, det vil jeg da gerne snart, men indtil videre er det ikke lige lykkes. Nu må vi se, om det kommer til det. Benene har ikke lige været helt super, og det kan godt være hovedet ved derude af, men når benene ikke vil, så er der ikke så meget at gøre. Tager du ikke Mont Ventoux? Det kan jeg jo ikke love. Det vil være dejligt, men nu skal vi først lige fokusere på i dag. Det bliver en hård dag. Sidevind hele dagen kan blive en rigtig led etape. Sidste spørgsmål. Halvanden uge nu har I kørt rundt i det her cirkus. Hvordan er stemningen på holdet? Ja, stemningen er meget fin, men man kan da godt mærke, at folk er ved at være trætte. Det har været som altid hårdt og stressende, og turen er bare hård. Vi har kørt mange kilometer allerede, så det sætter sig helt sikkert i benene. Tusind tak. Velkommen. Hvad lyder dagens udfordring nu på? Jamen, det lyder selvfølgelig